Yes, så er musikken der igen. Alright, super. Vi hopper nok ind på noget Hypixel. Til at starte med noget Hypixel. Noget Hypixel. Yes. Vi mangler 2 stykker eller sådan noget. 2 3 1 2 1. Det skal lige op. Sådan der. Okay, der kom den frem, Chris. Jeg har invited dig. Mikkel? Ja, Jeg har invited dig. du har invited mig. Så Det er faktisk mega smart mand. med den der chat der, synes jeg ikke? What? Vi har vundet. Sådan. Ser det ikke vildt ud? Yeah! Ja. Så fedt. Nu er vi så nede igen. Det er så der i hvert fald. Ja, der er så meget hype. Yay! Ej, det er så fedt. Så fedt. Thank Og you so much, jeg er vildt godt. vi tænker lidt.